velkommen til dit vintervejr på en bidende kold januardag. Termometeret står på et par graders frost, men det føles som 15 graders frost, og det er fordi vi har det her blæsevejr oven i hatten. Det er torsdag i dag, og det betyder, at vi skal se på skivejret både i Alperne og i de nordlige destinationer til for alle dem, som skal på skiferie her den kommende uges tid. Man kan også godt stå på ski herhjemme i Danmark. Hvis der er sne nok, kan man snilt stå på langrend, men man kan faktisk også komme ud på alpinski herhjemme i Danmark. Og i dag har vi med TV2-vejret besøgt Danmarks største alpine anlæg, som ligger lidt uden for Roskilde. Og inden vi hører lidt om, hvorfor vi er her, så skal vi lige have et kig på natten og morgenens vejr. Og den laveste temperatur lige netop nu, det er i Gedser. Den er på minus 3,6, og den ændrer sig ikke så meget i løbet af natten, for der er skyer, og det er lidt blæsende, så vi holder temperaturen på en 1-5 graders frost i løbet af natten. Og så holder det altså stort set tørt. Og så er det begyndt at bryde lidt op i skydækket nogle steder, noget der er usædvanligt, i hvert fald i den her januar 2014. Hvis vi kigger på dagen i morgen, så byder det på solskin imod vest, og der kan måske også komme en kile mod øst, og nogle steder der er det altså første gang, man får solskin i 9 dage, så det er altså lidt specielt. Temperatur 2-4 graders frost generelt, og stadigvæk blæsende, så det føles meget, meget koldt. Og selvom skyerne her ikke ser ud til at levere noget sne af betydning, så kan sneføret alligevel godt være kanon godt. Ja, vi laver vores sne selv jo. Vi har 4 snemaskiner, som vi kan køre herude, hvis bare det er koldt nok, eller luftfugtigheden er lav nok, så kan vi sådan set dække bakken i løbet af et par nætter. Hvad er det for nogle kriterier, der skal være opfyldt for, at I kan køre med dem? Jamen, vi skal helst ned under 5 graders frost, altså minus 5, eller også så skal der være meget, meget lav luftfugtighed. Så kan vi køre maskinerne herude. Jo koldere det er, jo hurtigere kan de køre, jo tykkere lag kan vi lave. Hvis det blæser rigtig meget, så kan vi ikke styre, hvor sneen lander. Så kan vi stå herude hele natten i kulde, og jeg ved ikke hvad, og så laver vi sne til glæde for dem inde i Roskilde eller noget af den stil. Så lander den desværre ikke på bakken jo. Så vinden kan være en stor faktor. Der er vindret, især hvis vinden skifter meget, fordi så skal vi flytte maskinerne hele tiden, og det er ulideligt. Den sne, der kommer ud af kanonerne, er det det samme? Nej, det er slet ikke den samme sne, der kommer ud her. Det vi laver er nogle bitte små vanddråber, som vi kaster op med en jetstrøm højt op i luften. Og de fryser udefra ind. Så når de lander på jorden, så kan de enten være helt gennemfrosne, eller de kan være sprækket eller sprængt. Og det er det, der giver kun sne, den ro overflade, man kender. Eller også så kan de faktisk lande som det, vi kalder æg. Det vil sige, at de er frosne udenpå, man har en flydende kerne. Og det betyder også, at vores sne skal have lov at ligge og hærde et stykke tid, inden vi kan bruge den. Hvis du siger, at det bliver minus 5 de næste 2 nætter, vi kan få 2 gange 8 timer med minus 5, og vinden gerne noget lavere, end den er lige nu, altså nede på en 6 sekundmeter, ja, så kører vi herude og lægger sne på. Og så åbner vi umiddelbart derefter. Og selvom det ikke er ideelle forhold, så kan man altså godt skabe noget sne ud af snekanonerne. Hvis vi lige kigger på flade Danmark, er der faktisk 8 steder, hvor man har skilifte og mulighed for, hvis der kommer noget sne de næste dage, at stå på ski. Så helt dårligt er det altså heller ikke i Danmark. Hedeland, vi lige så for, har faktisk en bakke, der er 300 meter lang. Men det kommer vi altså tilbage til noget, der er meget længere om lidt.